Hej og velkommen til den her video. I dag er det 3. episode af Jeg åbner julekalender. Så skal vi ikke bare komme i gang? Okay. Det er ekstra dark. Jeg kan se. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sætter hånden bag det. Men det er godt nok. Til alle jer, der ser med, så bare tak for at se med. Og hvis I godt kan lide det her, så husk at abonnere og like og alt det der. Det smager også godt. Det er ikke lige så godt som i år, men det smager godt. Så er det Brain Blaster. Der er ikke så meget at sige om den anden, men det var bare... Okay. Raspberry flavor. Jeg tror, at det er hende der. Hvis jeg ikke har ret, så ret mig lige i kommentarerne, ikke? Den er helt hvid. Jeg er ikke lige så sur, som jeg går, men den er stadigvæk sur. Det smager meget godt. Jeg lægger den bare lige der imens. Ja. Og så der var 2 år. Så er det bedst for julekalenderen. Hvad er din adventskalender? Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er den. Og det er sgu ikke. Jeg ved sgu ikke, hvad det er, men det er meget flot. Og ellers så til sidst i videoen, så skal jeg nok fortælle, hvem der var første og anden og tredje og det der. Det er bare en helt normal Haribo jul. Ja. Og min far sagde, at jeg skulle læse en historie, der stod derinde for jer. Jeg må selv lige kigge og tage et screenshot, hvis I vil. Jeg kan sgu ikke læse det. Det er en tysk. Okay. Hvad kan det være for noget? Jeg tror, den bliver god i dag. Det var sådan noget, jeg havde glædet mig til. Fuck. Ej, det er god. Den kan jeg næsten på første, tror jeg. Nå. Anyways, her kommer stillingen fra sidste. Og jeg havde i går. På første. Nå, det. Nå ja. Og Peter. Altså, det går ikke i dag. Altså, det ved jeg jo ikke. Det ved jeg ikke. Fuck, den er god. Og så er der Brainburst på anden. Og det var der. Og den her. Ja, jeg kan bare lige få lov til at se den her en gang til. Jeg er sgu af. Det var historien for i dag. Så den her på anden sidste. Og så Oreo på sidste. Men det kommer sgu til at ændre sig med den her på sidste. Fordi vi starter på sidste. Jeg synes bare, Haribo, det giver mig bare ikke det der, det er sådan lidt kedeligt. Anden sidste. Legenden, der små bedst fra julekalenderen. Fucking god. Ja, normalt så er det også spændende, at det skulle være. Så den her, tredje, det er sjovt, men fed. Jeg kan lige så godt gøre den her færdig. Og så er det svært. Så den her på anden pladsen, det kommer måske til at ændre sig i morgen, det ved jeg ikke. Vi tager på første. Tak for at I har set med. Husk at like og subscribe og alt det der. Så jeg håber, jeg hyggede med at se den. Og hvis I ikke har set den i går, så se lige den. Mega fedt. Farvel. Peace out.